Lars Koch, jeg ved ikke, han har gået med korthold mange år. Nu bliver der smidt vildt mak her. Jeg ved godt, hvem han er. Jeg har kun ikke spillet, men så spiller vi. Ja, det er jo ikke en dubletis for den. Jeg er spændt på at se, når han kommer op til kraven. Hvad siger det den? Ja, Armene plejer at være god til at sige. Det er ikke sikkert, han kan det. Det kan man i hvert fald sige. Vi får sgu noget alsidigt i vildt. Hvad skulle det? Er det dygtigt? Oliver er Dygtig! dygtig! Ja, det var dygtigt! Det var så dygtigt, da. Ja. Det var dygtigt. Det var dygtigt. Hvorfor er han der rømmet ud? Det er meget, de er nødt til at lave ballen efter på ugen. Hvad? Jeg ville hellere have, at de ikke var markering. Så vil jeg godt tilfreds. Men der må du godt rette en anvise åbenbart. Ja, dygtig! Jeg så bare lige overskridt. Ja, det var dygtigt. Super, Isak. Det var så dygtigt, da. Ja, ja. Tak. Det var flot. Ja, det er en forringelse. Ja, det var dygtigt. Jens, lad du mærke til, hvad der skete, da den tog den halv?